som altid har vi med os den evigt trofaste assistent, Torgild. God aften i hytten. Og vores allesammens kapelmester, Frank P. Jamen, halløjsa. God aften, Frank P. Kan du få en ordentlig velkomstslager? Jeg har fået noget confusion, så. Lyder det godt? Skål! Lad os så komme i gang. Og bare lige for at opdrive reglerne en gang, så ser pladen således ud. Og vi spiller fuld plade, det vil sige, det gælder om at få fyldt pladen helt ud. Når man har det, så kan I ringe ind på det her nummer. Og vi spiller fuld plade, så er det i hvert fald skåret ud på. Og aftenens hovedpræmie, den kommer her. En rigtig 86'er. Med gode forlygter. Ford Fiesta. Kun en lille smule rust. Og en rigtig gunstig rocker. Og lad os så komme i gang med fordævlen. Frank P. kan du få fyret op for noget rigtig relaxing music. Så lad os få sådan en klassiker her. Det lyder godt. Og det første nummer er nummer 30. Nummer 30. Lad os få et nummer mere. Og det næste nummer bliver nummer 98 eller 86. Nummer 86. Jeg tror lige, jeg skal op for en koge. Ja, det er ikke meget godt. Fy for helvede, så. Så det kan være en gaveæsker. Kan du få lukket for din blodsyge? Nej. Og tilsendt bingo-nummer. Hvordan er det? Det næste nummer er nummer 90. Nummer 90. Ring fra. Fy for, nam. Jamen dog, det ligner jo dig i fosterdstadiet, Torgild. Og så er det blevet tid til det sædvanlige indslag med kondiløberen, og i den uge har han fået sig en marker. Dual kondiløberen. Kommer her. Hvad for helvede? Hvad tager de der fra helvede? Hvad for helvede? Hvad for helvede? Det skal blive godt at få strømmen ud. Velkommen! Så er det blevet tid til et nummer mere. Og det næste nummer er 91. Nummer 91. Og ja, vi skal finde på et par nummer mere, Torgild. Hvornår klokken lige? Jamen, det er den klokken er 13.37. Så er det næste to numre 13 og 37. Frank P. kan du få noget fanfaremusik? Yes, sir. Og Torgild, så er det blevet tid til ugens gæst. Lad os se, hvem der skal ind i skæden. Ja, lad os se, vi gør det. Hey, det er jo vores allesammens Claus. Her til os. Damer og herrer, drenge og piger, må jeg præsentere Claus, der netop er vendt hjem fra NASA's Mars-ekspedition. Hvad er Claus? Må jeg byde på lidt mundgør? Skulle gamen med? Jeg har kun dig, der vælge imellem, men Så tager jeg en nej. ja. Værsgo. Og skal vi så ikke lige få trukket et nummer for godteposen? Du tager bare for dig retterne. Nummer 19. Og det næste nummer er nummer 19. Kom så, Claus. Nu skal vi kaste det næste nummer. Det har jeg brug for din hjælp til. Okay. Du tager bare for dig retterne. Og så der, hvor du rammer dartskiven. Nej, ikke spise den. Der, hvor du rammer dartskiven, det er så det næste nummer. Okay, skal jeg bare skyde? Du giver den bare gas. Ej, det er du sgu godt nok ikke lige til. Ud med dig. Torgild. Jeg skulle bruge for din assistance her. Du laver satme ikke dagens skole. Hold op, mand. Hvad sker der? Kan du fyre noget på den plade? Det er jo kraften for. Skal jeg da først lytte med at ramme den plade her? Jamen, god group. Lige face. Ej, Torgild, det er du godt nok ringe til. Frank P. Hvor gammel er du? Jeg er 103. Men så er 103 bare det næste nummer. Og så river vi lige op for et nummer mere. Næste nummer er nummer 32.
nummer 32. Så er det jo blevet tid til at fatte en frivillig for publikum. Er der nogen frivillige, der melder sig? Dig derovre. Kom her. Kom her. Goddag. Hvad hedder du så? Gunnar. Du ved simpelthen ikke, hvad du hedder. Jo, jeg hedder Gunnar. Godt, så det er også et meget svært spørgsmål. Men lad os komme videre i bedriften alligevel. Okay. Torgild, bring osten ind. Den lugter uønsket meget. Ja, for at høre mig.